Mange tak. Altså jeg har selvfølgelig valgt, at det bidrag, jeg har taget med, er jo for det meste på almindelig dansk. Som sådan noget af det eneste, jeg skrev, valgte jeg den her. Men det er så det, jeg læser op af. Vi starter med nogle tweets. Frie Radikale skriver, more of us than them, amen, fuck på, Frie Radikale. Sander NM skriver, lol, Frie Radikale bruger Christensborg spærser. Joakim Vilandt skriver, Sander NM, det er et godt citat. Frie Radikale skriver, drabet på Andrea Thiele er netop blevet hævnet. Første slag er vundet. Fuck på, Frie Radikale. Games til 39 skriver, identitetsvedligeholdelse er ikke det samme som død. Frie Radikale. Længe leve riget. Joakim Vilandt skriver, at der er en måde, man kan dø på mere end normalt. Games til 39. Games til 39 skriver, Joakim Vilandt, hvad fanden snakker du om? Er du en idiot? Lad dit lort fra dit røvhul. Jeg knipper det som bøsserne i Frie Radikales. Så er der ikke plads til mere den tweet, så han skriver videre. Sut en pik. Han så en tweet til, hvor han skriver til mig, Joakim Vilandt, fucking homos. Altså. Alexander tænker. Det meste af morgenen havde været kedeligt, som alle ugerne i barrikaden. Det havde været kedeligt at stille flyers og safte den ud. Det havde været kedeligt at se lægerne i kitler trave tværs igennem barrikaden og ind på hospitalet. Og det var kedeligt indtil den bulren. Det var kedeligt indtil radioen stoppede med at spille musik, og man hørte om, hvad der skete inde på Rådhuspladsen. Det var noget af en omvæltning, må man sige. Folk tav fuldstændig, og stemningen gik fra det fredsommelige tige og selleri til noget større. En omfavnelse omkring os, man ikke rigtig kunne begribe, forvirring og forskrækkelse, forhåbning, en sydende hjertebanken, og en pludselig alvor i en helt anden grad, og folk måtte stå nervøst hoppende og vente på noget, de ikke vidste, hvor kom fra. Jeg ved, at politiet ville gøre, de 2 vogne, der holdt øje. Det var tydeligt, at jeg fulgte med i radioen, og de kiggede skråt over bilerne mod os. Jeg troede, de ville trække pistoler frem. Jonas og Michelle talte lidt for højlydt om de våben, som Frie Radikale bruger inde på Rådhuspladsen. Jeg blev tænderne sammen, hvor ville det være rart også, men sådan var vi ikke. Vi var, som jeg så tit sagde til aviserne, vi var fredelige. Der var heller ingen, der havde taget os så seriøst som Frie Radikale. Selvom medierne havde forstået, hvad vi mente med maskerne, og at maskerne var vores idé først. En god idé, som Frie Radikale, og så overtog. Andreas skriver, vær ikke bange, råbte jeg. For fra paraden af vores, råbte jeg. Vi marcherer til evig tid, råbte jeg. Ja, du fuglkonge, råbte jeg. Du fuglkonge, råbte jeg. Du fuglkonge, du fuglkonge, råbte jeg. Udråbte hver en til fuglkonge. Vi smed masker ud til alle unge og gamle. De råbte af vrede, og børnene skreg, vi var vrede hjerter, og jeg råbte. Lad jer ikke knække, jeg råbte. Hør jeres skridt tordne i jorden, jeg råbte. More of us than them, amen. Som genlød i kor, og more of us than them, amen. More of us than them, amen. More of us than them, amen. Så har vi nogle flere tweets. Frie Radikale skriver. Vi er trending nu. Televiser broadcast the raping of kings. SMC. Frie Radikale. Fuck på. Frie Radikale skriver. Vi er fuglekongen, du er fuglekongen. Ned med Moldenburg. Frie Radikale. Fuck på. Frie Radikale skriver. Fuck politiet, fuck politikerne. Fuck på. Frie Radikale. Aldanika skriver. Det er som om folk ikke forstår, hvor farligt det er, at Instagram ligner. Det er smart, det er at poste på stødstat også. Fuck på. Aldanika skriver. Shit, slap af, jeg er med jer. Jeg siger bare, det er farligt, også selvom der er nogle gode døde navne iblandt. Fuck på. Frie Radikale. Styr jer. Blokér riget, skriver. Til vores followers. Overgiv jer straks, hvis politiet anholder jer. Vi er en fredelig demo. Fuck på. Frie Radikale. Og Radikale skriver, selv anden periode forekommer misforståelser. Så vil jeg lige slå fast, vi er ikke Frie Radikale. Alexander skriver, vi slog hovederne sammen, jeg og de andre ledere. Vi teltede foran indgangen til sygehus. Vi talte navnmeldt alvorligt, for nu er det alvor, så Jeppe spurgte, hvordan vi så skulle gøre alvor af besættelsen. For nu er det alvor, Jeppe var meget sikker på det hele. Han ville gøre os som fuglenæbene i centrum. Indtil videre havde det jo bare været symbolsk, at vi
besatte. En luftmur af idealister. Sygehuset havde fungeret fint udenom barrikaden, og vi havde til gengæld fået fin medieopmærksomhed for vores symbolske barrikade, også på grund af maskerne, måske mest på grund af maskerne. Det var også Jeppes idé at købe dem og tage dem på. Han brændte så meget for det, måske mere end mig, men han havde jo ikke mand og børn derhjemme. Mand og børn, som også var involveret i bevægelsen. Mand og børn, som vi også havde skaffet masker. Masker til os, og så frie radikale, der efterabede fuglenæben efter de første par uger. Andrea Thiele og Jeppe havde forklaret det grundigt på os alle vores veje. Jeg husker, at Jeppe råbte af journalisten, denne regering er den sorte død, så pestlægemaskerne er vores symbol på at være modstandere af det, råbte han. Fuck politiet, fuck politikerne, #fuck Pol. Og så er de jo så uhyggelige, jo, jeg tror. Det var derfor maskerne så lidt spredte sig blandt frie radikaler og de militante, som Jeppe også havde kontakt til, så de blev symbol på den nye tid, og så stod vi her i teltet, og Jeppe så på os andre. Han var travlt, men han åbnede kassen, som ingen af os vidste, han havde, og jeg kunne mærke mit hjerte banke. Jeg tog det tunge stål op i hånden. Ingen havde lært at bruge det her. Så det sagde jeg til Jeppe, og han så tvært på mig. Så det kan du sgu også bare gå hjem, sagde han. Så han stod med hver vores fuglenæb og stirrede på hinanden. William skriver: Vi så en sorte fane over Nordhavnen. Vi var selvfølgelig pisse bange. Vi løb ned ad jernbanen inde bag toget, der holdt stille som et rusten rødt spøgelse. Vi kunne ikke få døren op. Karen stillede sig op på perronen og så ud over hegnen og holdt øje med gaden. Imens faldt Harti en klump asfalt, så han prøvede at slå igennem togruden. Men det gav kun et enormt brag, så han holdt op med det samme, og vi lærte os ned mellem togskinnerne af perronen, mens vi ventede på skridt eller råb. Der var stadig stilhed blandt fuglene, og de fjernede uformelige eksplosioner. Og Harti hæv tungt og alt for hurtigt efter vejret. Jeg slog ham over hælen med en sten. Efter et svagt lys blev han tavs. Så lå vi, og hjertet stod mig helt op i halsen. Jeg kunne høre stemmer. Glade stemmer, det måtte være dem. Og fanden, det måtte være dem. Hvor skulle også ind i det tog? De råbte slagord i kor, men jeg kunne ikke. Harti bad os. Lad os komme afsted, så de ikke ser os. Men jeg slog ham over foden igen med min sten og tyssede. De var ved med at råbe. Harti satte af på huk og kravlede fremad. Jeg ville eksplodere af ejerskab, men jeg kunne ikke råbe af ham så vel, og Karen stod brændselsslagen på mig, og Harti fandt hen til hegnet og krøb klodset over det. De ville se ham vældig. Han spænede ned ad bakken ud af syne. Så lå jeg med Karen og skar tænder. Og fanden, jeg kunne høre dem råbe. Men jeg havde ikke set ham, tror jeg. Der var kun koldt stød. Jeg kunne have været lidt med. Skulle have været lidt med. Karen sagde ingenting. Ansigtet ned i jorden. Kjeld skriver: Jeg kan mærke, at jeg er begyndt at bløde ud af munden. Det smager varmt, slimet jern. Mine arme er fastlåst i min lænd. Jeg hoster ud og ser Jonas foran mig. Poler fat i hans arme og ben, og de giver ham hug efter hug med stavene. Han isebøjer ædner, eller er det bare blod? En skubber mig forover, og jeg slår næbet ned i asfalten, det revner, og de tager masken af mig og slår min kæbe ned i asfalten. Jeg har blod i næsen og mellem tænderne, de træder på min ryg, og jeg kan ikke trække vejret. Jeg prøver at holde mig vågen og hive efter luft, men jeg kan ikke trække vejret. Jeg håber, Christian fik dem væk. Min mave er uden for blusen, og jeg kan mærke småsten i huden. Jeg bilder mig ind. Jeg er for gammel til det her. Men nej, når man har oplevet, hvad jeg har i mit liv, så vil og må man gøre noget. Jeg kan huske denne gang i Korsør, at ingen bekymrer sig ærligt om det. Gjorde de fra hvad de stemte på, til når de smed skrald i skoven. Måske et sted, hvor den her ting bare en kamp mod apatien mod alting. Et oprør mod deres apati. Hvordan de så bare kunne se til. Men nej, når man oplever den apati, så ved man, at det her er ikke bare en kamp mod apatien. Det er en kamp mod den specifikke apati, deres specifikke uduelighed. Hvordan kunne de leve med den? Apatien er deres hjerteblod. Hvordan kan jeg leve med den? Så måske er det her passende. Hvis ikke jeg kan leve med den, så må jeg kan mærke, at jeg er begyndt at bløde ud af munden. Det smager varmt, slimet jern. Jeg tænker på Christian, og man nu fik dem væk. Jeg tænker på maskerne. Jeg tænker på, hvor jeg kom fra. Det skal vokse op. Jeg tænker på blodet i min mund. Jeg tænker på blodet i min næse. Jeg prøver at fnyse det ud og spytte det ud. Jeg bliver trådt ned i pølen, men jeg kan ikke trække det. Jeg kan ikke hoste fra noget igen. Så afrunder vi med sidste række af tweets. Rigspolitiet skriver: Vi beder alle i Københavns centrum om at holde sig inden døre for at være i sikkerhed. Frie radikale angreb forekommer kun i det offentlige. Gennemsnit 39 skriver:
Der er grå skyer over fucking over det hele her. Til man kan se Slotsholmen brænde helt fra Nykøbing. XN9N3X skriver. Så rød drev blokaden omkring riget. Min far er syg, og de psykopater skal ikke løbe ind og skyde Rigspolitiet. Blokér riget skriver. Fremskridtet er med os. Nu samarbejder vi officielt med Frie Radikale. Læs hele erklæringen på blokér.dk. Ham der ekspyren skriver. MFVW. Frie Radikale vil voldtage kongehuset. Fucking sindssyg. Frie Radikale. Joakim skriver, det er Silver Science. Citat. SN9NX skriver, Joakim Vilandt godt det samme, de promoverer stadig vold og voldtægt af uskyldige. Joakim Vilandt skriver, XN9N3X. Andrea Thiel blev voldtaget 23 gange af sin eks, uden politiet gjorde noget, fordi han var mand dengang. SNX skriver, Joakim Vilandt blev totalt hjernevasket, totalt spild af tid at snakke med.